Her er noget tomt for tiden. Men da både Socialdemokratiet og Fremskridtspartiet blokerede for arbejdet ved at nedstemme den vigtigste lov af alle, finansloven, var der ingen anden udvej end at udskrive valg. Vi havde hellere fortsat arbejdet uden afbrydelse, men nu håber vi, at befolkningen vil bruge valget til at styrke firkløverregeringen. Det er vigtigt at holde fast, så vi kan fortsætte med at rette Danmark op efter valget. I de næste 9 minutter vil vi søge at skildre, hvad det er, firkløverregeringen har nået på de 16 måneder, og hvad det er, vi vil efter valget. Bygge en fremtid op med orden i tingene og sikring af velstanden og trygheden i Danmark. For blot 1,5 år siden var Danmark på vej ud over afgrunden. Alle vores underskud steg og steg. Der manglede sikker styring og tro på fremtiden. Håbløsheden havde fået overtaget. Til sidst gav den gamle Anker Jørgensen-regering bare op og gik af. Danmark var faktisk ved at gå i stå. Den gamle regering efterlod sig gigantiske uløste problemer. Hvem vil benægte, at de forlod butikken uden at betale regningen? Man kan roligt sige, at da firkløverregeringen på Schlüter blev dannet, stod denne regering over for den største og sværeste opgave i årtier. At få Danmark rettet op igen. At få bragt orden i nutiden og skabt tillid til fremtiden. Det fortjener Danmark. For Danmark er et dejligt land. Og det skal være godt at være dansker og bo i Danmark. Firkløverregeringen har allerede nået en række pæne resultater. Der er et stykke vej igen, før Danmark atter fungerer helt, som det skal. Men optimismen er alligevel på vej tilbage til danskerne. Så det gælder om at holde fast. Firkløverregeringen lagde kursen om, og i dag er der langt bedre orden i samfundsøkonomien. Det ødelæggende og alt for høje renteniveau på 22% er i dag nede på 13. Så nu er grundlaget ved at være i orden for de investeringer, der skal skabe de nye arbejdspladser, og investeringerne vil stige klart i 1984. Inflationen er blevet halveret. Hvor vi tidligere var vant til prisstigninger på helt op til 10% hvert år, er de nu helt nede på 5. Derfor er de foregående års fald i reallønnen bremset, og det hører helt op i 1984. Det er ikke så ringe et resultat, så her er der endnu et par gode grunde til at holde fast. Forudsætningerne for vækst er nu ved at være skabt overalt i vores virksomheder, så vi for alvor kan få bugt med den alt for høje arbejdsløshed, som de foregående års letsindige politik har efterladt. Den danske krone har alt for længe været vaklende, men er nu på vej til at blive en stærk valuta, der står respekt om. Danmarks underskud over for udlandet er blevet halveret på bare 1 år. Vi kan få det helt ud af verden i løbet af de næste 3-4 år. Eksporten af danske produkter er i stærk fremgang. Det er helt afgørende for alle danskers velfærd og økonomiske tryghed. Først og fremmest eksporten af danske industrivarer og landbrugsprodukter og alt det andet, vi fremstiller. Det er grundlaget for alles velstand og velfærd. I firkløverregeringens tid er byggeriet vokset med en tredjedel, og med den stadig lavere rente bliver der sat endnu mere byggeri i gang i 1984. Det store rentefald betyder, at huslejen i de nye boliger falder med 3.000-4.000 kroner om måneden. Den uhyggelige stigning år efter år i statens underskud er bragt til standsning. Den finanslov, der blev stemt ned, og som hurtigt efter valget skal vedtages i det nye Folketing, er den første gennem mange år med faldende underskud. Det er den vej, vi skal med dansk økonomi. Det er resultater, der er værd at holde fast i. Vi kunne ikke fortsætte med offentlige udgifter på over 60% af, hvad alle vi danskere tjener gennem vores arbejdsindsats.
Firkløverregeringens sanering har skåret omkring 30 milliarder kroner ud af de offentlige budgetter. Det var absolut nødvendigt. Men det er total forvrængning, når nogen nu hævder, at vi er på vej til fattiggørelse. Danmark har stadig verdens vel nok bedste sundhedssystem og dagpengesikring ved sygdom. Og sådan ønsker vi, at det skal fortsætte. På trods af behovet for at spare, har vi endda under firkløverregeringen set nye sociale forbedringer blive gennemført. Vi har fået længere barselsorlov. Fripladsgrænserne i vores daginstitutioner er forhøjet drastisk. Det er en klar forbedring for familier eller enlige forsørgere med lave indkomster og et eller flere børn. Også førtidspensioner er blevet klart forbedret. Folkepensionisterne har fået lovgaranti for, at deres levestandard ikke skal gå ned. Tværtimod bliver pensionisternes realløn, det der kan købes for pengene, forbedret i 1984. Det kunne også lige passe andet. Det skal være trygt for alle at færdes ude omkring. Indsatsen mod vold og kriminalitet skal forstærkes. Også det vil firkløverregeringen holde fast i. Men velstand og velfærd kan man ikke i det lange løb betale ved bare at stifte gæld. Produktion og indtjening er jo grundlaget for vores velstand og vores velfærd. At få endnu mere gang i tingene overalt i dansk erhvervsliv og på vores arbejdspladser, er målet for firkløverregeringens ledelse af Danmark i de kommende år. At få bugt med den alt for store arbejdsløshed er en kæmpe opgave, og det vigtigste af det hele. Beskæftigelsen i industri og håndværk er nu omsider i stigning. Vores virksomheder klarer sig nu bedre og tjener mere ind, så de kan modernisere med ny teknologi og skabe konkurrencedygtige arbejdspladser. Når vi holder fast i den politik, der skaffer orden i dansk økonomi og fortsat forbedrer konkurrenceevne, kan vi også komme arbejdsløsheden til livs. De mange unge, der endnu ikke har kunnet skaffe sig job eller uddannelse, skal der gøres en forstærket indsats for. Sidste år blev der skaffet 10.000 ekstra uddannelsestilbud, og i år skal der skaffes mindst 10.000 til. Vi kan ikke være tilfredse, før vi har skaffet et job eller en uddannelse til alle unge, der selv vil. Så også der skal der holdes fast. Det er ekstra vigtigt, at vores skoler i disse år først og fremmest giver vores børn og unge de kundskaber, de har brug for, så de kan klare sig og klare sig godt i voksentilværelsen. I en tid med problemer for mennesker er det vigtigt at holde fast i et frodigt og levende dansk kulturliv. Der kan være brug for omdisponeringer, som bedre sikrer alsidighed og fornyelser i det danske kulturliv. Men en blomstrende og berigende kulturudfoldelse vil vi ikke undvære. Slet ikke i en krisetid. Så også her holder vi fast. Danmark og danskernes frihed er værd at værne. I en usikker verden er det trygt, at Danmark er medlem af den vestlige verdens forsvarsalliance, der ikke har noget andet formål end at sikre fortsat fred, men også den frihed, vi ikke vil miste. Danmark er igen på vej fremad. Vi har genvundet troen på, at vi selv kan klare at løse vores problemer. Nu er det vigtigt at holde fast og ikke give op på halvvej. For det begynder at lysne. Der er ved at være respekt igen om Danmark og danskerne. Nu er der brug for arbejdsro, for stabilitet og tryghed. Også i vores politiske liv. Derfor hold fast ved den regering, der nu er ved at rette landet op.